Steen Nørby Nielsen, CEO i Siemens Mobility i Danmark. København er en af de bedste byer, man kan leve i Danmark. Måske i hele verden. Det er trygt, og der er rent, og det er nemt at komme rundt. Og der er gjort meget ud af for byen, at det skal være sådan. Og det er nemt at bevæge sig rundt med både til fods, med cykel, med metro og med S-tog. S-togene er et livsvigtigt transportmiddel for rigtig mange københavnere, men også for rigtig mange i omegnskommunerne. Og jeg er virkelig stolt af at kunne levere teknologi, der sikrer passagererne for en god og pålidelig mobilitet. Du kan for øvrigt møde alle slags mennesker i S-togene, og på den måde bidrager det faktisk også diversiteten. Når TrainGuard MT er installeret i København, vil passagererne kunne opleve flere tog til tiden, altså højere rettidighed, og det vil være en stor fordel. Fordi det er det, der bringer flere passagerer over i tog, det er, at man kan stole på det og ved, at det kører til tiden. Vi arbejder jo primært med jernbane og løsninger til jernbane, og det synes jeg er vigtigt, og det er en stor fornøjelse at arbejde med det, fordi det er jo bidraget til den grønne omstilling i samfundet, som vi er på vej med, og som også har stor fokus i Danmark. Jo bedre toget virker, jo flere kan vi flytte over i det kollektive transportmiddel, som jo er grønt, da det drives elektrisk. Jeg hedder Emil Jørgensen, og jeg arbejder for Siemens Mobility som en af projektlederne på det nye signalprogram til Københavns S-bane. Jeg bruger dagligt S-togene, både når jeg skal på arbejde og i min fritid. Derfor ved jeg også, hvor meget værdi det kan give at være med til at sikre mere stabil drift på S-banen i fremtiden. S-banen er et stærkt sammenflettet netværk. I S-baneprojektet arbejder vi på at give S-banen et moderne og effektivt signalsystem. Det vil være med til at give flere tog til tiden og give banen bedre muligheder for at reagere, når der sker noget uventet. Når man som passager kan stole på, at ens tog kommer til tiden, får en hurtigt frem og altid er der, når man har brug for det, så kan København også for fremtiden være det pulserende centrum, den er for rigtig mange mennesker. Så længe jeg kan huske, har jeg interesseret mig meget for tog og jernbaner. Derfor betyder det også meget for mig at have fået muligheden for at arbejde inden for området og endda være med til at bidrage til udviklingen af den bane, jeg selv bruger til daglig. Det er meget tilfredsstillende, når vi når i mål med opgaverne i projektet, for vi kan hurtigt se, at vores indsats bliver til reel forbedring i samfundet og kan gøre en forskel i mange menneskers hverdag. Vi gør vores job godt, når der ikke er nogen i omverdenen, der overhovedet bemærker os, eller hvad vi laver, når tingene bare virker. Mit navn er Lone Steen Wesenburg, og jeg er projektdirektør for S-baneprojektet i København. S-banen er et samlingspunkt. At ca. 70% af dem, der bor inde i København, har i dag ikke nogen bil. Og det er selvfølgelig væsentligt, at de kan bruge den offentlige transport. Og S-banen er en jernbane, som man skal have tillid til. Som man skal have tillid til at køre og ikke fejler. Og det er det, vi er ved at bygge op. Og det er Siemens en del af, og S-banen en del af at forsøge at løse det for alle i og omkring København. Og et af de mål, som man også har i Siemens, er at løse nogle af de problemer, der findes i verden her i blandt vores klimaproblemer og vores med at temperaturen øges og vi bliver nødt til at finde løsninger på de klimatiske problemer, der findes i verden. København er stadigvæk en ren by. København er en rummelig by. København er en dejlig by.